Noget af det, der kan være super akavet og grænseoverskridende, det er at fortælle det her. Hvordan fanden skal man sige det? Skal jeg overhovedet sige det? Hvor meget skal jeg sige? Og hvordan skal jeg i det hele taget sætte ord på det her? Hvad tænker du om det? Jeg tænker, hvis jeg stod i en situation med en fyr, som har stomi, og vi skulle have sex, og det var lækkert, så havde jeg brug for, at han for det første fortæller mig det, der er vigtigt for mig at vide, men at han ellers bare har styr på det. Altså, at han tager teten, han har styr på det, som nu er med den, og at han guider mig i sine egne handlinger. Han er ovenpå og komfortabel og synes, det bare er lækkert, altså, fordi det er det. Så selvsikker er bare sexet, også når man er stomi. Ja. Hvad med dig? Jamen, lidt det samme. Jeg vil godt have at vide, inden jeg står med posen i hånden, hvad det her er for noget. Jeg vil gerne have, at det bliver sagt, så jeg ved, hvordan jeg skal forholde mig til. Og jeg tror, nu er jeg jo selvfølgelig en mand, men der er mange mænd. Vi skal bare lige have en desinger på, hvad der er op og ned. Og så er det sgu ikke noget problem. Så kan vi godt håndtere det. Men hvordan siger man det så? Jeg synes, det er vigtigt, at man siger det ærligt. Måske ikke lige, når man står og sidder og får en drink, og man ikke, hvis det er sådan noget one night noget. Altså, så synes jeg, man skal sige det. Vi ved, der er lagt op til sex. Det ender nok derhen af. Så når man står der og skal til at gå ind i soveværelset, så sig det. Prøv at høre, der er noget, jeg er nødt til at sige. Jeg har en stomi, and that's it. Hvordan man siger det, det er måske ikke så vigtigt. Jeg tænker, det skal bare siges. Hvordan det lige falder ud af munden er mindre vigtigt. Og så tænker jeg, humor er en god indgangsvinkel. Altså at stå en prut er sjovt. Også når man har sex, det har alle prøvet. Så hvis man kan gøre lidt grin med det på en eller anden måde, løfte stemningen lidt op, så er det heller ikke værre. Det er bare en skide stomi, altså.